Nej, han gør det stadigvæk. Nu ser han går længere ind i den. Ja. At han vil ikke have kontakt til hende. Hej. Men der vil det så nok være en god idé, hvis du kan øve temposkift der også. At han nogle gange går frem, og andre gange så får du ham stoppet lidt op. Ja, det gør jeg. Ja. Og det har han egentlig nogenlunde til. Ja. Det er svært at få ham til at øge. Fordi så går han jo mange gange over i galop. Ja. Men når han så har øget, så kan jeg godt få ham til at gå ned igen. Men kan du få den længere ud endnu, at han... Jeg ved ikke, om det gør en forskel. Det er meget lidt. Altså, du kan se, langt de fleste skridt tager han hovedet længere ind, end den er. Ja, ja. Det er ikke det, men han trækker da lidt i den. En gang imellem. Ja. Men det kunne godt være, det, altså, hvis han bliver spændt mere ud, at han så... En lille smule, ja, men han slipper jo lynhurtigt igen. Der gik han faktisk lige nogle skridt, men lige nu, der har han jo sluppet dem helt.